Hej alle sammen, velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag i Shitoday, der skal vi lave en jeg prøver Wish tøj for første gang. Jeg har nemlig været inde og shoppe på Wish, hvor jeg har købt en masse ting, jeg tænkte, jeg vil teste for jer i dag. Hvis I ikke har set det, så har jeg lavet nogle, hvor jeg har testet kinesiske ting, og jeg har testet eBay-tøj, og jeg har fået rigtig meget efterspørgsel om jeg vil prøve Wish. Det her har været første gang, jeg har shoppet inde på Wish. Jeg synes egentlig, at Wish og eBay vinder rigtig meget om hinanden på den grund, at det ligesom er det samme. Du kan finde rigtig mange de samme ting, og man ved ikke rigtig, hvordan kvaliteten er, og det er sådan lidt nanana. Det gode, synes jeg, har været ved Wish, det er, at jeg synes, det er vildt let at finde ting. Jeg kan godt lide, der er for eksempel en startside, hvor du så bare kan gå ind på kategorier på dansk og finde en masse ting. Gør det lidt lettere at finde ting. For til eBay skal du ligesom søge på noget for at finde det. Wish, det er også utroligt billigt. Det, jeg synes, der er ulempen, det er, at du skal betale for fragt. Det, jeg rigtig godt selv kan lide ved eBay, det er, at fragten for det meste er fri. Så derfor betaler man ikke særlig meget, hvor fragten kan faktisk nogle gange være dyrere på Wish end selve produktet. Og man skal betale fragt for hver ting, man køber. Så det, jeg skulle købe de her ting, havde måske shoppet for 200 kroner, men jeg skulle betale 260 for en fragt, hvilket er jo sindssygt latterligt. Man kan nogle gange være heldig at finde nogle rabatkoder. Jeg fandt en, hvor man sparede nogle procenter, hvilket gjorde, at det ikke blev lige så billigt. Det blev ikke lige så dyrt, men jeg synes stadig godt, at det kan godt ryge op i en høj enhed nogle gange. I dag har jeg fået nogle pakker, jeg vil åbne for jer. Så vil jeg give jer min første reaktion. Jeg vil prøve tingene og sammenligne det med, hvordan det ser på hjemmesiden. Men jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Den første pakke her er faktisk åbnet, fordi at jeg var lidt usikker på, hvad det egentlig var. Men det var så en pakke for Wish af. Ellers så har jeg ikke åbnet nogen af de andre pakker. Det her, det er en grøn kjole. Den her har jeg givet 19 kroner for inde på Wish. Jeg valgte den i grøn, fordi det synes jeg var en fed farve. Den er meget mere skrigende grøn på kamera, end den er her. Den er ikke så skrigende. Den her er bestilt i en størrelse small. Jeg tror, jeg har valgt at bestille de fleste ting i small for at se, om min størrelse passer til. Den har faktisk noget mega, mega lækkert stof. Det er virkelig, virkelig blødt. Der er ikke så meget sjov og ballade i den her, fordi den er egentlig bare en helt basic kjole. Jeg synes, den ligner den på billedet. Den er super billig. Den har lige en masse klam tråd her, som jeg ikke er vildt lækkert. Og der står, original koster 391, hvilket er sindssygt overdrevet. Men jeg synes egentlig, den er meget god. Jeg ligner, jeg kan passe den, og det ligner også en, jeg kunne finde på at gå med. Fordi der er ikke så meget sådan hul om hej med den. Så den glæder mig faktisk til at prøve. Så har jeg den første grønne kjole på. Jeg synes egentlig, den er meget cute. Den har en fed farve. Jeg synes, den har en god længde. Den går sådan lige til over mine knæ. Og ja, jeg kan faktisk godt lide den. Jeg synes, den er cute og sød. Og man kan godt se nogle steder, at syn ikke er godt forventet. Men jeg kan faktisk godt lide den. Jeg synes, den er cute. Så det er en god start. Jeg har faktisk bestilt en lille smule af hver ting. Jeg har bestilt nogle trøjer, nogle kjoler, nogle bukser, nogle nederdel og så videre. Her har vi noget af lyseblåt. Det er det faktisk i en medium. Jeg kan godt lide de her poser, hvor man kan åbne det. Det synes jeg er mega nice. Ja, det her er en buksedragt. Jeg kan godt lide farven. Den er samme farve, som jeg har på nu. Den har sådan en V-udskæring her, som er helt fint. Jeg kan godt lide, at den åbnes og lukkes med en lynlås. Altså, det her, det skulle være en medium. Det ligner på ingen måde medium. Den ser virkelig, virkelig kort ud. Det ligner sådan en, hvor hvis jeg har den på, så kan man se mine baller. Og det er jeg ikke så fan af. Og jeg er faktisk normalt ikke særlig fan af buksedragter, du kan få fra Kina af. Fordi jeg kan vitterligt aldrig passe dem. Men jeg synes, den var vildt sød. Den gør så 32 kroner, hvilket er lidt dyrere end det andet. Men jeg er overhovedet ikke dyrt for en buksedragt. Ja, jeg ved faktisk ikke helt. Altså, den er vildt sød. Der er ikke noget der. Det ligner bare ikke passe den, og det gør jo, at det jo ikke er særlig positivt. Men jeg vil godt lide farven. Jeg synes, den er mega sød. Jeg er bare fan af blå, lyseblå, mørkeblå og det ene og det andet. At syningen her på selve stropperne er virkelig, virkelig ringe syd. Men altså, det er jo ikke så meget, man lægger mærke til. Og andre burde ikke lægge mærke til det. Men ja, forventningerne er ikke særlig høje til den her, vil jeg godt være ærlig at sige. Så er jeg kommet med den her buksedragt, og i princippet er den jo mega cute. Men altså den sidder så stramt, at hvis jeg lige bukker mig ned, så kan man altså ikke direkte op i mine baller. Hvilket jeg synes er problemet med sådan nogle her, fordi jeg kan ikke lide, at man skal se mine baller. Der er måske nogen, der kan lide det, jeg kan altså ikke lide det. Jeg synes, det er alt for vulgært, fordi i princippet er den jo meget sød, men jeg synes måske, det er en lille smule over grænsen, det her. Men jeg kunne sikkert godt finde på at beholde den, hvis man sådan skal rejse. Og bare lige have noget løst på. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg kan faktisk ikke finde ud af, hvad jeg synes om den. Fordi på den ene måde synes jeg, den er rigtig cute. Men jeg synes egentlig også bare, at den burde lige have været et par centimeter længere. Så havde det været perfekt. Men jeg kunne sikkert godt finde på at beholde den. Men det er ikke. Det er nok kun sten, jeg vil gå med, hvis jeg er i udlandet. Så har jeg jo bestilt et par bukser. Det her, jeg når jeg sad og bestilte dem her, kunne jeg ligesom godt tænke mig til. Det her, det er jo ikke et par jeans bukser. De koster 14 kroner, hvilket jo er sindssygt. Det er nok mere lidt en leggings jeans. Altså en leggings, der ligner en jeans. Oh my god.
Det var måske... For jeg forventede det her, du ved ikke, den ser sådan her ud og er vitterligt bare en leggings, der ligner en jeans. Og så har den sådan nogle lommer her bag i. Ej, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Hov, den er der sommerfugle her, det havde jeg ikke engang selv set. Altså, jeg synes faktisk, det er virkelig, virkelig grimt at, altså sådan, at ligesom have et par leggings på, som skal forestille en jeans, men er jo ikke en jeans. Og ja, at de her kunder koster 14 kroner, det er jo så en positiv sag, kan man sige. Men det ved jeg faktisk slet ikke, hvad jeg synes om det her. Det kan jeg slet ikke lige forholde mig til. Det var jeg faktisk totalt ikke nogen forventninger til det. Jeg er faktisk helt mundlam, hvad der sker. Jeg forstår det ikke. Så har jeg fået de her fake leggings bukser på. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg synes, fordi jeg synes, det ser mega komisk ud på en eller anden måde. Men jeg synes også, de klør lidt, eller de sådan sidder lidt dårligt herinde. Og jeg vil ikke tro, at nogensinde vil komme til at gå med dem, hvis jeg skal være ærlig. Men jeg synes sgu, det er en underlig idé. Jeg synes virkelig, virkelig, det er fucked up. Men nej, jeg kommer nok ikke til at bruge dem. Men altså, hvis man gerne vil have et par leggings, der er billige og ligner bukser, det var nok ikke lige det, jeg var på udkig efter. Jeg troede egentlig først, det bare var et par... på bukser til billigt, men det er det jo ikke. Har vi noget her, som er virkelig, virkelig tyndt, og jeg kan slet lige gætte mig til, hvad det er. Det er det også bestilt i en small. Ej, hvor sygt, mand. Jeg har fået den her. Og så kan I jo lige se den her. At den her koster kun 13 kroner ind på Wish A, og det er jo, altså... Men jeg synes godt nok nogle gange, det er frækt, når man så sender sådan noget her, og det ser sådan noget. Det synes jeg er helt klærligt. Den er en medium, jeg tror, den er rimelig meget for stor. Den er faktisk virkelig, virkelig grim. Det var sådan noget her, jeg sidder og forventer, når jeg bestiller tøj på Wish og eBay. Så det er sådan noget her, jeg forventer kommer fra. Og nogle gange har jeg været mega positiv over de ting, der er kommet. Så det her, det er jo bare en... Det vil jeg gerne kalde en fail, det her. Så den er på, så tror jeg, folk vil synes, at jeg var nøgen. Jeg ved altid slet ikke, hvad jeg skal sige, når jeg den her på lige nu. Fint nok, at den har været så billig, så altså, hvad kan man forvente, men jeg synes stadig, det er så vildt, at man kan sætte sådan et billede ind, der her, og sende det her. Altså, det har jo intet med hinanden at gøre. Det er lige sådan du, der lige er blevet syet sammen, og den, altså, jeg forstår det ikke. Jeg forstår det på en måde. Det ligner også, at vi har nøgen, altså, fordi den er så den farve. Så den her, det er nok ikke lige mine favoritter og ting. Okay, det næste vi har her er en faktisk en t-shirt-agtig. Den ser nemlig sådan her ud, hvor der står Hate You Too. Den koster 19 kroner inde på hjemmesiden, den her. Og er i princippet bare en helt basic, normal t-shirt. Den har også en masse ting, fnuller. Jeg har måske forestillet mig, at den var lidt mere oversized. Den er egentlig ikke særlig stor. Den kunne godt trænge til en sådan et jern. En stryning. Yes. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal sige, for jeg ved ikke, hvad jeg forventet, men... Altså, det er ikke, fordi jeg synes, den er... Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg synes. Den er meget sød og fed, men jeg ved... Ja. Der er bare et eller andet ved den, der er underligt. Altså, også sådan selve den her form heroppe. Den er lidt sjov, og jeg tror også, det er noget andet, hvis den er strøget, fordi den er mega krøllet lige nu. Bogstaven her bag, de sidder sammen, fordi den har været krøllet. Men altså, der er jo ikke... Altså... Forhold til, at den har kostet omkring 19 kroner med noget fragt, så er det jo ikke galt, at den ligner det på hjemmesiden. Altså, ja. Så har vi den her t-shirt, hvor der står Hate You Too bagpå. Som jeg sagde sådan, så synes jeg jo, at den er fin nok, fordi der er ikke så meget sjov på den. Det er jo egentlig bare en t-shirt. Jeg tror mest, det er sådan en, jeg kommer til at gå med, hvis jeg skal sove. Så går jeg jo ikke med den, men sådan, hvis man skal sove hos folk, eller som bare skal smide en t-shirt over et eller andet. Fordi den er jo ikke vildt speciel. Den er meget basics. Men jeg synes egentlig, at den er fin nok i forhold til prisen, og den ligner den på billedet, så mere kan man jo ikke rigtig forvente, synes jeg. Jeg har også en pakke her. Den virker tung. Blabav. Dette her må det være der i netterdel, tænker jeg. Okay. Nej. Det er simpelthen løgn. Jeg har bestilt en kjole, der har den her flotte farve. Det er jo typisk, hver gang jeg bestiller sådan en kjole, der har den flotte farve. Så ser den bare ikke så godt ud. Den her lugter til gengæld underligt. Den lugter faktisk virkelig klamt. Den ser egentlig sådan her ud, har det her crossover her på maven-agtigt. Og det ser jo bare vildt underligt ud, sådan synes jeg lige nu. Ja. Hvad synes jeg? Jeg kan ikke rigtig bedømme det, fordi jeg har bare en forventning om, at den kommer til at sidde vildt dårligt. I forhold til, hvad den sidder på modellen, så er den jo bare skåret på hende og sidder jo mega lækkert, så der er jo ikke noget der. Men det her, det synes jeg, det virker lidt for skræmmende, så jeg vil lade være med at sige mere. Og så synes jeg, vi skal se den på. Jeg gav 34 kroner for den, så ja, det er jo ret billigt. Men lad os se den på. Okay, så har vi kjolen på her. Jeg vil sige, at jeg troede faktisk, det var værre. Ikke fordi jeg synes, det her er vildt godt.
men jeg troede, det var værre. En ting, jeg ikke så godt kan lide, det er, at den er faktisk virkelig, virkelig stram her. Men hvis I kan se, så er ærmerne ikke stram. Og jeg kan rigtig godt lide, når mine ærmer er smurt på mig. Fordi så føler jeg ikke, at jeg sveder lige så meget, når jeg danser. Et lille, der er svært, det er, hvis man har BH på, så skal man lige koordinere den her. Sådan så man kan se BH'en. Den er sindssygt, sindssygt lang. Den går ned over mine knæ. Det kan jeg jo ikke se, men I kan jo se, at den er lang. Jeg synes lidt, at jeg har det svært med kjoler, fordi de må ikke være for korte, men de må heller ikke være for lange. De skal være sådan lidt imellem, og det er nogle gange rimelig svært. Men jeg har det lidt underligt, fordi på en måde, så synes jeg, at den er meget fed. Jeg synes, nogle her på eBay Wish, de er seriøst over det hele, og man er rigtig svært for, når man skal købe dem, fordi de ser mega flotte på modellen, men er det i virkeligheden? Na, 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 na. Jeg kan ikke finde ud af det, fordi på en måde, så synes jeg, at den sidder pænt forhold til, at den er været så billig. Men på en anden måde, så tror jeg aldrig, at den er god med den. Det er sådan lidt det, jeg har det. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kunne finde på at have den her på. Men jeg synes ikke, det er værst. Altså, i forhold til mange af de andre ting, så er den ikke værst. Så jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad jeg synes, fordi jeg synes egentlig, den ligner den på hjemmesiden. Jeg synes, jeg er overrasket over, at jeg ikke troede, det var værre, men jeg synes ikke, det er perfekt. Jeg ved ikke, om jeg kan sige det, men jeg sagde det. Men ja. Jeg synes, det er lidt svar. Så skal være helt ærlig. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg synes om. Det her er en nederdel. Det billede... Så faldt mærket i. Det billede, jeg har liggende af den her nederdel, det er altså i en lige så blå farve, som den, jeg lige har vist. Og så har jeg så modtaget den her. Der er ikke noget, den er sød. Jeg gav 13 kroner for den her. Jeg bestilte den i en small. Der er virkelig meget elastik i. Ret positivt. Den ser lidt kort ud. Hvad synes jeg om det? Den er okay. Den er okay. Så har jeg nederdelen på her, og jeg synes faktisk slet ikke, den er gal. Den sidder vildt godt, og ja, jeg er lidt bange for, at den skal være sådan lidt halvgennemsigtig, fordi den sidder så stram. Men ærligt, så kan jeg faktisk godt lide den. Altså forhold til prisen og størrelsen og så videre, så synes jeg, den er helt fin. Altså forhold til prisen, så er den jo virkelig, virkelig god kvalitet, vil jeg sige. Men jeg kan faktisk godt lide den. Den sidder okay behageligt, og den er ikke stram, og ja, det kan jeg faktisk godt lide. Tummel op! Men det var det egentlig alt for den her video. Husk endelig at like den, hvis du godt kunne tænke dig flere af de her videoer. Og husk endelig at følge mig på Instagram, den vil stå lige her. Men jeg håber, I lige kunne lide den her video, og synes, det var lidt sjovt. Skriv ind i kommentaren, hvis du gerne vil have, at jeg køber noget andet på Wish og tester det. For at se mine forventninger der. Ellers håber jeg bare, at I har det mere godt, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!